Statistisk set har alle i Danmark en mobiltelefon. Jeg bruger den jo til at skrive og ringe og høre musik, og så også nogle gange spille, men det er ikke så tit. Da Markus' mormor var ung, var der ikke noget, der hed mobiltelefoner. Man brugte derimod telefoncentralen. Du ringede jo bare op, og så kunne du bare bede om, du behøvede almindeligvis ikke at skulle bruge et nummer. Du kunne bare sige, at jeg skal lige have moster Karen, eller jeg skal have købmanden eller smeden, og så blev man bare ekspederet videre. Ruth er dog fulgt med tiden og har i dag en mobiltelefon. Der er godt gå dage, hvor jeg ikke bruger den. Lige stande med fastnetten. For Markus' generation derimod er mobilen et meget vigtigt redskab i hverdagen. Hvis man skal være sammen med en af sine venner, så er den jo vigtig for at ringe og sige til sin mor eller far, er det i orden, jeg kan tage hjem til den person og være sammen, eller kan I komme og hente mig? Det er jo meget vigtigt at have mobil i mit hoved, vil jeg nok sige. Lone var 28, da hun fik sin første mobil, men i dag fylder den meget i hendes liv. Det fylder egentlig rimelig meget i forhold til, hvad jeg egentlig synes, en telefon faktisk kunne gøre. Altså, det er et arbejdsredskab. Mobiltelefonen var i sin ungdom kun for de få, men i dag er den allemandseje. Mobiltelefonen har gennemlevet en fantastisk udvikling fra de cirka 20 år, vi har haft den, til fra at være sådan en meget kostbar ting, 5-10 kilos ting, til at være sådan en lille, utrolig ydedygtig fyr, som der ligger her på bordet. Samtidig har den skiftet karakter fra at være, når man primært fører samtaler og taler i, til noget, der i dag primært er en computer, man bruger til at gå på nettet med. Mobiltelefonen er vigtig for de unges fællesskab. Hvis de ikke har en, kan det have store sociale konsekvenser. Det vil betyde, at de i hvert fald potentielt kan blive koblet af fra en masse sociale relationer, fordi meget af det foregår via medier blandt børn og unge. Og det gælder paradoksalt nok både når de er sammen og når de er hver for sig. Vi vil nu lave et eksperiment. Vi tager Markus' mobil i 24 timer og skal se, hvad det vil betyde for ham. Det vil nok blive lidt svært, tror jeg, men jeg tror godt, jeg overlever det. Jeg tror, de fleste danskere i dag vil have svært ved at undvære deres mobiltelefon. Ikke? Det vil sige, at hvis du stopper folk på gaden og spørger, om de kan undvære deres mobiltelefon, så vil de fleste synes, det var helt forfærdeligt. Jeg føler mig jo næsten helt nøgen uden. Jamen, jeg bruger den hver dag. Rigtig meget til kommunikation og planlægning og koordinering med familie og venner og børn. Jeg vil godt kunne undvære den i et kortere stykke tid, men jeg vil mangle den meget, fordi at alle andre har mobiltelefoner. Men enkelte er ikke nær så afhængige. Selvfølgelig kan den undværes. Jeg vil jo ikke falde død om, hvis ikke jeg havde den. Mobiltelefonens udbredelse har betydet, at vi altid kan få fat i hinanden. Det er jo lidt i dag sådan, at du forventer, at du kan få fat på folk 24/7. Altså, om de så står med hovedet nede i en fryser over i Superbest, eller hvor de er henne, så regner de jo bare med, at når telefonen ringer, så tager man den bare. Antallet af mobilabonnementer har gennem de sidste 30 år været i kraftig vækst. Fra ca. 12.000 abonnementer i 1979, hvor de første abonnementer blev solgt, til næsten 8 millioner i 2010. Det svarer til, at hver dansker i gennemsnit har 1,5 mobiltelefon. Nu skal vi se, hvordan Markus klarer sig uden mobil, som den eneste i 7. B. Her skal jeg finde det. Skal jeg finde det? Vi har det sjovt, vi har det ikke. Ved middagstid lader det dog ikke til, at Markus savner sin mobil. Det er jeg lidt ligeglad med. Ja, det tror jeg. Men for klassekammeraterne ville en dag uden mobil næsten være utænkelig. Altså, der går ikke et sekund af dagen, hvor jeg ikke bruger den. Det er jo kontakten til alt. Altså, jeg tror ikke, jeg ville holde ud, hvis jeg ikke havde den en dag, så ville jeg dø. De forskellige generationer har forskellige måder at bruge mobilen på. Jeg synes selv, at min mor hun er sådan lidt pinlig, fordi hun har det med, at hun vil ikke have telefonen op til øret. Så hun står altid med højtaler på. Ude i Netto for eksempel, så står hun og taler meget højt. Og det kan jeg godt synes er meget pinligt nogle gange. Mobiltelefonen har gennemgået en rivende udvikling, som langt fra er over. Det næste, der kommer i mobiltelefonen, det er, at den kommer til at kunne betale. Der kommer noget, der hedder NFC, hvor man kan bruge telefonen som betalingsmiddel. Det vil sige, at om 1,5 år, så lægger dit Visa-dankort ind i mobiltelefonen, og så bruger du bare den, når du skal betale, i stedet for at du skal finde et plastikkort frem. Skærmen bliver meget mere avanceret i den måde, som den giver feedback på.
Jeg vil for eksempel sige, at hvis du kigger på et par cowboybukser på nettet og gerne vil købe dem, så kan du opleve, hvordan overfladen føles ved at røre ved din telefon. Hjemme hos mor er det tid til, at Markus får sin mobil tilbage. Bibi, er rolig. Nej, jeg har allerede fået 6 sms'er. Det har været lidt besværligt med transport og det. Frem og tilbage, jeg skal lige aftale noget med mor og sådan noget. Og så har det været lidt svært, men det har været okay.